Ja, først og fremmest så vil jeg gerne sige tak for alternativet til denne invitation. Så vil jeg dog lige indskyde, at min første reaktion var fornærmelse. Fordi jeg var godt klar over, at grunden til, at jeg var inviteret, det var, at jeg havde dummet mig noget så forfærdeligt offentligt, i det jeg havde udtalt mig om arbejde og det, at ikke kunne stoppe om morgenen. Og dovenskab og sådan noget, at de ting, de var så blevet sat i forbindelse med en anden af en komiker, som jeg normalt godt kan lide, ved navn Anders Lund Madsen, tror jeg nok. Jeg kunne læse bag på Ekstrabladet, at Henrik Nordbrand har skidt i munden på min mor og far. Og det blev jeg altid ret sur over. Jeg synes, at det var hverken værdigt for Anders Lund Madsens forældre eller for mig. Men jeg har ikke taget noget papir med, fordi jeg ser meget dårligt, så jeg har svært ved at nedskrive sådan nogle længere prosaforløb. Men lad mig begynde med begyndelsen, fordi jeg er født i 1945, den 21. marts. To timer før Royal Air Force bombede Shellhuset og en del af Frederiksberg, og ulykkeligvis også gendarmskolen på Frederiksberg, hvor en masse mennesker omkom. Da jeg var ung, så plejede jeg at sige, at når folk sagde, hvorfor fanden er der så nervøs, hvorfor sidder der ryst, og så sagde jeg, at jeg er født ved granatschok. Men det er tilfældigvis rigtigt, fordi jeg hører det her til mennesker, der kan huske meget langt tilbage, og jeg kan faktisk huske tilbage til min fødsel, så den er god nok. Om det så er grunden til, at jeg ikke kan stoppe om morgenen eller ej, det ved jeg ikke. Men i hvert fald så har det flere gange givet anledningen til forarvelse, og jeg har dummet mig over for pressen, også fordi jeg er naiv, og når jeg bliver bringet op af en journalist, så siger jeg som regel, hvad jeg mener. Det skal man altså ikke gøre. Første gang det skete, det var i 1967, da jeg var 21 år, og blev ringet op, og jeg fik et telegram om, at jeg skulle ringe, og så ringede han til telefonklokken, eller til telefonen, der havde jeg råd til. Og jeg fik at vide, at jeg havde fået Statens Kunstfond, 3-årig kunstfond, på 60.000 kroner. Det var 20.000 kroner om året, men det kunne man faktisk leve af dengang. Og så spurgte journalisten, hvad jeg lavede. Så sagde han, at jeg er ude henne hos bageren og købte mig et brød. Nå, altså det næste sagde han, hvad har du lavet i dit liv? Så sagde han, at ikke noget. Altså, jeg har haft nogle idiotiske småjob. Det havde jeg også, så senere så skulle jeg have sagt, hvilket job jeg havde, fordi når jeg så tænkte efter, så var det egentlig en ganske imponerende række. Jeg havde jo været pølsesælger på Storebæltsfærgen, og arbejdet på en røgmuseet, og lad os sige, hvad mere. Nå, ja, der var et job, jeg var glad for, jeg var mand på chef. Det kom jeg først i tanker om i forbindelse med det her møde. Det var vældig rart, fordi arbejdstiden passede mig fint. Og så har jeg også været vikar i folkeskolen. Jeg har været tæppesælger i Tyrkiet, og der var noget. Men i hvert fald, altså, de der åndssvage småjobs, det skabte en enorm reaktion. Jeg kan ikke huske, at det var 30.000 mennesker, som protesterede over for kulturministeren Bodil Koch dengang. Og jeg måtte ind op og beklage over for hende, at jeg havde taget noget dumt, må jeg jo lidt i flere. Men det var meget ubehageligt at blive hængt ud offentligt, fordi man havde sagt det der. Samtidig så kunne jeg godt forstå folk. Jeg kunne godt forstå, at folk, som arbejdede for Tulle, og stod og skar i døde dyr hver dag, og måske ovenikødet slog dem ihjel, blev sure over det her, at sådan en ung fløs skulle forsørges, som ikke havde bestilt noget, skulle forsørges i 3 år, uden at behøve at bestille noget, uden at være forpligtet til noget. Det forstod jeg udmærket godt. Jeg forstod, at det var Willy Sørensen, der havde fået udvalget Statens Kunstfond til at bevilge mig de her penge. Og det var jo ham, som senere sammen med Christen Henning Petersen, der var undervisningsminister i tidspunktet, kulturminister, og Niels I. Meyer lavede bogen Oprør fra midten, hvor man for første gang begyndte at tale om borgerløn. Men hvis jeg nu havde fået rigtig borgerløn,
i stedet for penge fra Statens Kunstfond, så havde jeg ikke været i den kedelige situation, at jeg på et niveau blev fejret som lyriker, og folk sagde, at jeg var et stort talent osv., og så samtidig med blev foragtet, fordi jeg nassede på staten. Så altså, jeg ville meget gerne have borgerløn i stedet for det her, det må jeg sige, fordi det var, selvfølgelig var jeg glad for at få frihed i de her år, men jeg gik jo også og følte mig skamfuld over, at jeg følte, at jeg nassede, fordi det sagde folk jo, jeg gjorde, og det man kan jo ikke bare ignorere folks følelse af den retning. Men så siden har jeg gjort mig mange tanker om dovenskab, fordi jeg blev beskyldt for at være en dovenhund, og måske er jeg en dovenhund. Det er alle måske en af sine. Man har jo brug for dovenskab. Altså, bjørne, de går i hi flere måneder om vinteren. Skal de også tvinges frem på arbejdsmarkedet? Hvis de skulle arbejde om vinteren, så ville de dø om sult. Altså, der skal være et rimeligt forhold mellem den energi, man bruger, og den føde, man skal skaffe sig selv. Ikke? Altså, hvis man nu aflønnede folk, skidt af med borgerne, lad os sige, man aflønnede folk i forhold til det mængde kalorier, de brugte den dag, ikke? Så ville skraldemand jo altså tjene betydeligt mere end Bill Gates, fordi det kan regne ud. Så altså, det her med dovenskab, hvem der er doven og ikke doven, det synes jeg er noget meget altså, relativt. Man kan spekulere meget over det, og jeg er ikke filosof, og jeg er ikke skrevet noget ned, men jeg har tænkt en hel del over, hvad er dovenskab, og hvad er arbejde, og hvordan hænger det sammen med samfundet. Jeg har ikke nået til nogen konklusion overhovedet, men jeg bliver konfronteret med det gang på gang i den slags pinlige situationer, hvor jeg tillader mig at sige, at arbejde måske ikke er det vigtigste i livet. Og det vigtigste er måske heller ikke, om man står klokken 7 om morgenen, klokken 8 eller klokken 12, fordi folks døgnrytme er meget forskellige og er umulige at lave op på i de fleste tilfælde. Og som jeg ser på det, så er det i virkeligheden sådan, at vi har ikke ret mange valg i det her liv. De fleste mennesker, de kommer ind i nogle roller på grund af deres natur, på grund af deres miljø, hvor de valg, de træffer i virkeligheden, er meget, meget små. Det er en række små valg, som kan være gode eller dårlige, men det meste er egentlig bestemt på forhånd. Så jeg tror faktisk ikke, jeg har så meget mere at sige. Jo, hvad var det? Jamen, så jeg tager lige sådan en her. Jeg ville godt have forberedt det her noget bedre. Det bliver det er blevet til lidt småsnak, det beklager jeg, men jeg håber, jeg har fået belyst nogle vigtige. Jeg vil tage lige en tur. Men jeg vil lige til sidst vil jeg lige citere et digt, en bestillingsopgave fra den italienske EU-kommission, da den skulle overtage formandskabet på et eller andet tidspunkt, og så bliver vi om at skrive sådan lidt. Og de første fire linjer, det lyder sådan her. Jeg er dumhed, jeg sælger, jeg er klog. Alle mægtige stræber efter min gunst. Jeg fører bevidstløshedens optog. Jeg skaber profit, det er ingen kunst.